40, synes jeg. Jeg har både noget gammelt, og noget nyt, og alle mulige forskellige. Eller er det lidt valgt, hvad jeg synes, jeg selv valgte. Nå, okay. Ja, det er meget godt. Altså, jeg synes, det er meget solidt at høre sådan en god gamle rock-nummer. Det må indrømme. Så falder forældrenes hjerte lige på det samme. Ja, det er godt. Kom her. Ja, fuck, ja. Ja, det er flot. Fandme flot, du. Tillykke med det, vil jeg sige, du. Fandme godt lavet, du. Det må nok sige. Tænk så, at man kan få så meget ud af sådan en flok rødder der, hva'? Ja. Det er også en god børn, eller det er gode. Ja, gør det. Men det gør det, da. Når de er med til sådan noget, der, det styrker jo deres. Følg Maja er med. Det er meget chokerende. Det er meget sjældent at få drenge til at synge.